men også vant til at være vidne til, at motorringvej 3 dag for dag bliver udvidet. Et projekt, der først var plaget af forsinkelser, men siden er arbejdet faktisk gået så godt, at hele Ring 3 kan åbne før tid, allerede efter sommerferien. Vi var med på den sidste etape i nat, hvor der blev arbejdet langsomt, men præcist. Udvidelsen fra 2 til 3 spor i hver retning har været længe undervejs, men nu er strækningen snart klar. På denne sidste etape skal der lægges et støjdæmpende lag asfalt, helt præcist 470 meter. Men inden skal fræseren her på 30 tons følge den hvide stiplede linje. Nu går vi klar til asfalten, så dem kan lægge asfalt i. For man kan jo ikke blive ved med at bygge asfalt op, jo. Det er store og tunge maskiner, der sørger for først at fjerne nøjagtigt 10 cm af den gamle asfalt. Men også manuel håndkraft og overblik er nødvendigt, for processen kræver præcision. Hold lidt mere heroppe, Michael, så det kan jeg ikke dernede. Problemet er, at hvis vi ikke får lukket samlingerne ordentligt, så kan der stå vand i, og så når det er til vinter, så frøsprænger det, så kommer der store huller. Så det gælder om, at vi får samlingen parallelt med hinanden, så det kan få banket sammen, så der kommer mindst mulig luft dernede i. Arbejdstidspunktet for stykket her er også nøje planlagt. I skolernes sommerferie og efter solen går ned. Vi irriterer ikke folk på samme måde om aftenen, som vi gør om eftermiddagen og sådan noget, fordi folk de skal på arbejde hjem på arbejde og sådan noget. Så nattetimerne er faktisk det eneste tidspunkt, vi kan arbejde sådan uden at irritere trafikken. Cirka halvvejs, det er et langsommeligt arbejde, der udføres, og aftenen er blevet til nat. Det hjælper ikke noget, vi bare kører derud af. Vi kan sagtens køre stærkere med tromlen, eller med maskinen, men så kan tromlen ikke nå at køre det med. Og de skal køre et vidt antal gange, for at promoveringen passer. Og det har den rigtige, tæthed i asfalten er rigtig. Kort før kl. 4 kører maskinerne og sjakket de sidste meter for denne nat. Ring 3 forventes færdig den 8. august, hvor skolernes sommerferie slutter.